Julerangers, er I klar som få? Ja! Så, Bella, dagens dyr, det er et dyr, der har en stribet hale, og den lever på Madagaskar. Hvad har striber og lever på Madagaskar? Stribet hale, Madagaskar. Hvad kunne det være? Altså en zebra har jo striber, men lever den på Madagaskar? Nej, zebra, den lever jo ikke på Madagaskar. Den lever i Afrika. Madagaskar, det er en kattelemur. Kattelemurerne bruger halen som flag. På den måde kan de holde styr på hele flokken. Hannerne bruger også halerne til at lave stinkkampe. Så er det den mest stinkende han, der får alle damerne. Anton, tænk sig, at man kan bruge sin hale til så mange seje ting. Jamen, det er fantastisk. Men Bella, vi har masser af haler på masser af andre dyr, der skal findes inden juleaften. Julerangers, jeg håber, at I vil være med til at finde resten af dem. Vi ses igen i morgen.